Ja, det er i hvert fald noget, som jeg har set frem til med glæde, for der blev løbet stærkt, lad det være sagt med det samme. Der var topheste med her i rutinløbet fra spor 3 og 4, og de gav altså hinanden en forrygende dyst. Starten gik, og Blueberry Avenue og Frank Sørensen tog kortvejets spidsen, så kom og Mark Hiaveli og og lagde presset. Det er altså øh, i spidsen to Blueberry Avenue her igennem første sving. Machiavelli, som altså vandt V7 for et par starter siden på Åby, og som øh, i finalen på Solvalder i Lidløbs øh, løb, ikke, øh, løb placeret, men løb 12-0 på 2140 meter, og den overtager Teten. Med som tredje en rolig start af Bjørn Jørgens Candelamark, og jeg har altså et stopur i gang her for de sidste 2.000 meter, og man kan godt øh, gøre sig klar til, at det bliver et øh, en rigtig fartfest faktisk i det her rutinløb. Med som fjerde på klar afstand her har vi Olympus Avalon. Olympus Avalon var tilbage i løbende den 12-årige hest, som ikke havde startet siden 2017. Og jeg kan lige så godt fortælle med det samme, at for en ny kusk i Frederikke Møller, der her ligger på fjerde plads, så bliver Olympus Avalon godkendt på 18,8. Og den havde altså langt frem allerede nu her, og afstanden bliver bare større med som femte nede i feltet Bright Diamond den øh, bliver godkendt på 213. Pauli Andersen har durstig ude i rutinløb, Den løber 213, men foran der er de på vej op til de første 1000 meter af de sidste 2000 meter som jeg altså har et stop i gang på. Machiavelli i fronten af løbet. Den er øh, fortsat i spidsen her hvor øh, han har kørt 170 de første 1000 af de sidste 2000 og den kommer hjem på 146 øh, i rutinløb på 2140 21 meter Machiavelli. og det går uhyggeligt stærkt de sidste 700 meter. Her skærper Friborg tempoet Blueberry Avenue i ryggen, ja, den hænger på så godt den kan. Den kommer hjem på 17.8, og så kommer Bjørnson bagfra, har tre længder frem til Candela Mark og den kommer altså hjem på 14.7, så det fortæller bare lidt om, hvor stærkt der bliver kørt her det sidste stykke vej ind mod målstregen. Her er de på vej op til de første fem af sidste omgangskilometer med Friborg bestemmende. Han kører frem i spidsen, altså lige omkring 14.0 de første 500 meter af sidste omgangskilometer. Nu er der fuld spændstighed på Machiavelli. Vi ser en galop for Blueberry Avenue, og Bjørn Jørgensen har fortsat et par længder frem med Candy Lamarck. Hoppen, som jo i fjor gik helt fantastisk og vandt næsten 1,9 millioner danske kroner og vandt nogle af de helt store svenske træers hoppeløb. Machiavelli går for fuldt i et forrygende Candilamark nærmer sig ind mod målstregen og de kører altså Ken Friborg og Bjørn Jørgensen reelt på deres sidste her for at komme, ikke først men i hvert fald afslutte deres løb her perfekt, og jeg har altså 11,5 de sidste 1.000 meter på Machiavelli, hjemme på 14,6 jeg har dem hjemme på de sidste 2.000 meter efter 14,2 så det var regulære udblæsninger de fik i dag, Machiavelli og Candilamark, og så var der langt ned til de næste, vi så blandt andet en Simone Speedy der blev godkendt i Monte på 21, og er vant til der var sidste år, mål, men også blev godkendt på 22,5. Der havde både Machiavelli og Candelamark været i bad.